vi vil gerne give noget impact til verden. Vi vil gerne, at det har en indflydelse. Og der var det rigtig interessant at se, at noget så konkret som tøj, det kunne forbindes med en større mening. Og det var egentlig sådan, tror jeg, at Another View startede. Grundlæggende var Another View et ønske om at simpelthen se helt konkret på miljøet. Altså modebranchen er den anden mest forurenende, og det var skræmmende med det, og jeg havde begge to sådan næsten kvalme over de bunker af tøj, lagersalg, hele denne her fast fashion og brug og smid væk. Og så det var virkelig næsten sådan, der skal ske noget andet, men vi kunne også mærke en dyb glæde ved tøj. Og det er noget, vi har på hver dag, så samtidig var der sådan en, hey, det er jo oplagt at bruge det redskab til at forandre verden. Så det var det her med det miljømæssige, så vil vi jo på sigt på alle mulige parametre gerne innovere modetekstilbranchen, den måde det fungerer på, bliver produceret på, og så også et stort ønske om at retænke forbrugeren vores forhold til tøj. Altså genvinde respekten og glæden, virkelig se på tøj som noget andet end bare noget, jeg køber 3 for 100 kroner og smider det væk. Det ligger dybt i os, at hvis du kan åbne dit klædeskab, og så faktisk opleve sådan en glæde og en stolthed, og ligesom ved, det hænger det tøj, som jeg kan bruge til at skabe min dag, skabe mig selv. Så det er også jeg synes, det er ret vigtigt, at det her med at retænke vores forhold til tøj. Altså de to ting sammen, det er jo, hvis de er under hinanden, så er det en rigtig, rigtig varm frakke, men de kan splittes ad, og så kan man bruge den her som den lidt mere sportige overgangsfrakke, og det her som den pæne overgangsfrakke. Og så har du altså noget tøj, du kan faktisk bruge hele året i modsætning til, hvis det var en varm vinterfrakke. Så det er også en del af konceptet. Og så var vi jo også alle sammen klar over, at tekstilbranchen er den anden mest forurenende industri i verden. Og det kan vi ikke sådan gå og... Det vil jeg ikke lægge navn til. Og blive ved med at overproducere og blive ved med at gøre det efter eller på billigst mulig vis, så det forurener. Altså der er sådan en god tommelfingerregel. Jo billigere tøj er, jo mere kemikalier og ting og sager, der er brugt til det. Ikke? Så vores lyst til overhovedet at skabe det nye var dybt forankret i at gøre noget andet og lave en bæredygtig virksomhed. Og derfor alle valg udspringer fra det, i stedet for at man må sige den anden vej rundt. Ja. En af opgaverne for os er netop at simplificere og gøre det enkelt, hvis jeg gerne vil handle bæredygtigt, hvis jeg gerne vil bidrage på en god måde. Hvordan gør jeg så det? Og det er ikke kun ved at købe Another View. Der skal selvfølgelig være en hel palette, men det skal være overskueligt. Og så vil der være nogle ting, man siger, ja, det er ikke i orden. Men det er ikke vores opgave at sidde og pege fingre af andre, men det er at vise, det her, det kan lade sig gøre. Også i min gamle virksomhed, hvor vi gjorde det efter konventionelle metoder, så kan jeg se, at det er meget nemmere at bygge det op, hvor fundamentet er bygget omkring det bæredygtige, frem for hvis man skal til at omstille en konventionel virksomhed til at blive bæredygtig. Altså vi har gjort os rigtig mange overvejelser på enormt mange områder. Ikke bare på det at lave igen et brand, men også i forhold til forbrugeren og hvordan vi kunne få inddraget dem i at være en del af det her projekt her. Og på et tidspunkt, så jeg tror det er lidt over et år siden, der fik vi gjort det klart, at det skal simpelthen simplificeres. Det er faktisk rigtig vigtigt, og det er enormt vigtigt med hele den her bæredygtighedsstrategi, at det bliver simplificeret over for dem, vi gerne vil bringe budskabet til. Så for vores eget vedkommende, der valgte vi så at lave nogle simple ikoner, som er meget nemme at forstå, af det, der hedder Clean, Fair, Recycle, som vi faktisk bruger som udgangspunkt for alt det, vi laver. Ja, det er rigtigt. Den sidste, den hedder Action, er det ikke sådan? Jo, præcis. Men Clean, Fair, Recycle, det er de 3 hovedelementer. Så kan vi se, at det har virkelig gjort en verden til forskel i forhold til, at folk sådan med det samme siger, nå, det er det drejer sig om. Ja.
Og det kan være netop, at vi lige skal uddybe, altså clean, det er ingen skadelig kemi. Det skal være så rent som muligt i produktet, men det skal også være clean, altså forstået rent i vores kommunikation. Og fair, det ligger i arbejdsforhold, at vi netop har valgt at sige, at det skal være etisk forsvarligt, at vi vælger at have produktionen i Italien. Vi er nede og ser, hvem er det, der producerer for os. Vi har trykket dem i hånden, og de skal vide, hvad det er for et produkt. De må også meget gerne opleve den der glæde og stolthed ved at være en del af Another View og denne her bæredygtige bevægelse. Og fair ligger i alle relationer. Altså det er så vigtigt, at vi behandler hinanden ordentligt, og det er lige fra når vi har praktikanter og for forespørgsler og i forhold til kollegaer. Og, altså fair play, åbenhed, og det er også det, der ligger i, jo, at vi siger, at vi er ikke 100% bæredygtige. Vi gør det ikke perfekt, men vi forsøger at gøre det så fair og åben som overhovedet muligt. Recycle, det er jo så meget på vores materialer, at vi forsøger at gøre, at de materialer, vi anvender, de er genanvendelige. Og det er jo der, vi er rigtig glade for vores recyclede garn, og så for Lyocell, som også er et genanvendeligt materiale. Det genanvendelige ligger også i, at de processer, der fungerer, de skal ikke laves om. Dem genanvender vi, sådan som man faktisk designet, hvis det fungerer, folk er glade for det, er der ingen grund til at lave det om. Altså kigger på de ting. Og den fjerde helt rigtigt, det er action. Og det ligger i det der med, at vi vil gerne have, at vi alle sammen føler os ansporet til at tage del i den her bevægelse, der handler om at gøre livet og verden mere bæredygtigt og have det som fokus.